rigtig ny. Han har optrådt en gang før, så det skal være helt vildt søde ved ham, fordi det her stand-up, jeg ved godt, jeg får det til at se mega svært ud og dans. Så I skal give en rigtig stor hånd til Mikkel Straarup. Hej, mit navn er Mikkel Straarup. Jeg skal lave noget stand-up. Det håber I har forstået, for ellers har jeg siddet og sovet i noget tid. Men ellers så... jeg skal lave noget stand-up, og jeg går i 9. klasse på det, der hedder Lille Værlø skole for børn med ADHD. Og der er mange, der ikke ved, hvad ADHD står for, og det gør jeg heller ikke. Jeg har ikke fået forklaret. Jeg har fået forklaret, at H står for hyperaktiv, men det synes jeg er lidt halvt, da jeg sådan en diagnose med 4 bogstaver, jeg kun får det ene at vide. Du er ikke hyperaktiv, du er ADD. Fedt at få at vide. Nej, men som jeg sagde, det er anden gang, jeg står hernede og skal lave stand-up, og det har jeg glædet mig til. Jeg har været lidt tidspresset, fordi jeg er doven og ejer en Playstation, så jeg har ikke rigtig fundet på noget at tage. Så hvorfor var det så sjovt? Det ved jeg ikke. Det kender jeg det. Nå, jeg har nogle snakke bare. Nå, men som sagt, jeg er pisse nervøs, det må jeg lige løbe med. Men på den skole, jeg går på, har vi en i klassen, der hedder Gorm. Og det er ikke så meget det, vi skal snakke om. Vi skal snakke om det ord, han siger. Han siger meget det der, jeg ved ikke, om I kender begrebet, din mor-joke. Jeg døde lige, vendt. Kender I begrebet, der hedder din mor-joke? Kan vi blive enige om, det ikke er en joke? En joke griner mig af. Din mor er et ord. Det er ikke en joke. Så er det fandme nemt at være komiker. Nej, men din mor-joke, det er blevet så træt af, fordi at det er ikke en joke, det er et insult, som det ikke er alligevel. Det er ret dårligt insult, og jeg har prøvet sådan at lære ham, hvis du skal, ikke fordi jeg skal stå og støtte mobning heroppe fra, men hvis du skal mobbe, så gør det ordentligt. Jamen, det er noget pis. Din mor er grim, det ved jeg bor med hende. Kan du finde på noget andet? Det er bare, altså hvis jeg skal stå her og fortælle dig ting, hvis du skal stå her og fortælle mig ting, jeg godt ved, så bliver det en meget kedelig dag. Men jeg prøver så småt at få ham til at fatte, at det ikke er en joke, fordi at jeg, som sagt, prøver at være komiker. Men jeg synes, det er pisse irriterende, fordi vi skal have det stoppet. Det er pisse dårlig mobning, det er pisse irriterende at høre på, og jeg er ved at blive træt af det. Så nu har jeg fundet ud af, at jeg ikke kan huske mit skide materiale. Det er godt til jer, der ikke var der sidste gang. Det var præcis det samme, der skete. Det var... Så hvis der er nogen, der var der sidste gang, de siger, det har jeg hørt før, men... Hvordan var det? Godt. Men jeg synes, det var pis, fordi at... Vi dropper den, jeg kan ikke huske det. Jeg ønsker, det var en joke, det kan jeg faktisk ikke. Jeg kan huske mit fucking materiale, det er pis godt der. Så, det er sådan, at jeg har en hund. Er nogen her, der har en hund? Du tød lidt på det. Det ved jeg ikke. Det ligner en kat, tror jeg. Hunden, ja, det kan vi godt sige. Der er mange, der ikke ved, når man får sådan en hund, så er det ikke bare et sødt dyr, man kan kæle med, og så skille sig af med, når den bliver voksen. Nej, det er det ikke. Det er et sødt dyr, man kan kæle med, og så brokse over, når man er ude på tur med den, fordi den kan godt lide at snuse til et blad i 4 timer straight, uden at bevæge sig. Og det har mig og Rotte så småt fundet ud af, at det er min hund, skal lige. Jeg synes, jeg ikke tror, det er min kæreste, der står og snuse til et blad. Men det har vi så småt fundet ud af, at det er pisse irriterende, så vi har udviklet det, der hedder de 3 stadier af sindssyg. Og første stadie, det går på, at man står så lidt og tænker for sig selv, okay, det tager lidt tid. Det gør det, vi respekterer det, det tager lidt tid, det finder vi. Vi venter lidt tid, der sker ikke en skid. Okay, vi går over til andet stadie. Andet stadie, det er der, hvor man begynder sådan at snakke lidt til hunden. Man begynder ikke sådan at sige det højt, man begynder at snakke sådan, nu vil gerne vi andre. Rollo, du rykker dig ikke, okay. Vi venter lidt mere tid. Og så kommer vi hen til 3. stadie, hvor du siger, prøv at høre, du har 4 poler, og du bevæger ingen af dem. Gå! Og så er der 4. stadie, vi bruger det ikke så tit, men det er meget effektivt, det hedder psh. Og der var ikke så mange, der grinede derinde. Alle hundeejerne grinede, det var der ingen andre, der synes, det er sjovt, og fint. Men det skal vi begynde at bruge, fordi hunden opfatter så, ved du hvad,
jeg skal nok gå nu. Og man bliver helt glad indeni og lettet og sådan noget, og så begynder man at græde igen, for hunden har opdaget et andet blad. Og det er selvfølgelig pisse irriterende, når man står regnvejr til knæene. Det gav ingen mening. Vi prøver igen. Når der står regnvejr, det er pisse koldt og vådt. Og man skal lige minde hunden om, du har pels, det har jeg ikke. Læg to sammen, bevæg dig nu. Men der er også noget andet ting. Jeg er meget, højdeskrækker også. Jeg er meget, konfliktsky. Og det har jeg været noget tid, og jeg har det, der hedder venner ikke i nærheden konfliktsky. Det betyder, at når mine venner er der, så pisser alle af. Og det er alle uden undtagelser. Det er alt og alle. Når mine venner ikke er der, så er det okay. Pæns. Jeg holder kæft. Det drikker lige, ikke? Hvorfor er det sjovt? Jeg drikker lige. Nej. Men og det synes jeg er noget pis, fordi at jeg er en af de typer, der godt kan lide bagefter. Og sådan jeg tænkte, jeg skulle have sagt det her. Du virker som om kede dig pisse meget dernede. Du har lige grint i min hundejoke. Det synes jeg bare ikke er i orden, det der. Og det er godt. Når det var sidste gang, så var der nogen, der sad her. De er ikke mere, så jeg er da ikke ved det. De sad hernede, og det grinte under alle andres end min optræden, så det var sådan. Og hvis jeg ikke var så konfliktsky, ville jeg have sagt noget til dem, men det turde jeg ikke. Men jeg synes, det er pisse irriterende, fordi konfliktsky, det er der mange, der sådan ikke lider af. Men det er der mange, der har. Og der er nogle gange, hvor man bare bliver irriteret, og man har lyst til at sige et eller andet. Men man tør ikke rigtigt at sige det. Det er der mange, der kender, og jeg er en af de typer, der er lidt modsat. Nogle gange så tænker jeg noget lidt for højt, og så kommer jeg til at sige det. Og så ønsker jeg derimod, at jeg ikke har sagt det. I en episode for her ikke så lang tid siden over i klassen, så var der en, der sagde noget, jeg kan huske. Det er pisse lige meget, det skal vi ikke komme ind på. Men det vigtige er bare, at jeg sagde et eller andet til ham, og han blev pisse sur. Jeg forklarer ham så stille og roligt. Prøv at høre, det var ikke ment mod dig, det var ment mod ham, der sad bag dig. Det synes han ikke var så sjovt. Hvad fanden hedder det? Jo. Jeg kan ikke huske ret mange materialer af en eller anden årsag. Jeg ved det ikke hvorfor. Det har taget 3 sekunder. Det tror jeg sætter pris på. Jeg tror, jeg vil sige tak for det her, fordi jeg kan simpelthen ikke huske resten af mit materiale. Så have det godt. Kan jeg låne nogle andres materiale eller sådan noget? Ha' det godt.